rasende fyr, den rislende bæk og den tornede hæk og de drivende vindeskyer. De flyver rundt på sin ensomme vagt og prøver at holde naturen intakt, så den holder trit med forsigtige skridt, for det er en balance. Naturen er fien, jeg drypper med regnen, jeg falder med sneen. Skygge, en virvel, et brus, den sarte viol i den synkende sol og et skrøbeligt stejligt hus. Fe er en myte, en fabelet savn, i slægt med en alf og den sensomme favn. En fe er et håb og et viskende råb af et eventyr serenade. Naturen er fien, jeg drypper med regnen, jeg falder med sneen. Ej, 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 jeg løber med jorden, jeg kvidrer med fuglen, jeg hyler med ulven og tuller med ulen. En fi er en fi. Gum. Mærkværdig fuld. Vil du brumle? Jeg sover. Gyvel er væk. Nej, hun sover der også. Forvisselig gør hun ikke det. Hendes køje er tom. Det er, fordi hun ikke er der. Ja, forklarligvis, men du sagde, hun sov. Ja, det gør hun da også. Derovre. Milde komplikation. Hun har slet ikke været i seng. Du, brumle. Hvad nu? Skulle vi ikke overraskeligt lave morgengrøden for hende i dag? Det kunne vi da godt, men det kan vi bare ikke. Vi ved ikke, hvordan man gør. Der sluder lige det, der pærer let. Ja, hvis det er perlet, så har jeg ikke lyst til den pære. Det er meget beklagefuldt. Åh, nej. Nu må træet da vælte. Hvad sker der? Det skulle være en overraskelse. Ja, det er så særlig også. Der flytter jeg lidt, så jeg kan komme til. Åh, nej, hvad har I dog gjort? Vi gjorde noget aktivist, ligesom du plejer at gøre. En masse fuld ris i gryden, over ilden, og så rør rundt. Nu må gryden der skinne. Der skal der også lidt mælk derned. Det var jo det, jeg sagde. Du sagde da ingenting. Jeg tænkte det. Så. Er det nu roligt? Det. Julen er jo andet end risengrød. Nemligvis meget andet. Julen er jo ikke bare kager, slik og knas og andre lækre sager. Julen er jo ikke bare flettet julestads. Jul er hverken helt moderne eller gammeldags. Julen er noget, man mærker indeni. Julen er hygge og sjov og trylleri. Jul er en fornemmelse, en særlig sammenstemmelse imellem det, man godt vil have og det, man godt vil give. Julen, det er alt, hvad man kan lide. Julen handler ikke om at æde.
er noget med at sprede glæde. Julen er en tid, hvor man kan mødes i en sang. Julen er den samme, men forskellig gang på gang. Julen er dejlig for store og for små, men julen er skrøbelig og skal passes på. Som en julestjerne, som skal vandes tit og værnes om, så den kan gro og sprede lys, når dagen er grå. Julen gør din indre himmel blå. Bare julehjerter, ikke bare frisk og gule ærter. Julen kan man ikke bare klippe i papir. Julen må man skabe gennem det, man gør og siger. Julen er ikke et dækket julebord. Jul er en tanke, der lige så langsomt går. Jul er en besindelse, der skaber en forbindelse imellem det, man håber på og drømmer eller tror. Jul kan bedst beskrives uden ord. La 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 la. Willy. Claus, forstyrrer jeg? Overhovedet ikke. Kom bare ind. Er du alene? Ja, takket være dig. Ja, jeg håber, det var i orden. Det var jo ikke fordi, at jeg ville sådan blande mig i går, men... Det var helt fint, Arvidsen. Albert. Albert, du gjorde bare det, jeg selv burde have gjort for længe siden. Åh, det var godt. Jamen, jeg var så bange for, at jeg havde jokket i spinaten. Mester, han siger altid, at hvis der er noget spinat i nærheden, så skal jeg nok sørge for at finde det. Tænk, det tror jeg er det længste, jeg nogensinde har hørt dig sige, Albert. Nå, det må du undskylde. Det skal aldrig ske mere. Gerne for mig. Hvad skulle det være? Hvad skulle hvad være? Ja, hvad kom du for at købe? Nå, selvfølgelig. Hvor er jeg dum. Faktisk så kom jeg ikke for at købe noget, Kom bare og spørge, hvordan du havde det. Om du havde det godt? Ej, det var pænt af dig. Jeg har det udmærket. Helt fint. Nå, jamen så. Jeg må også hellere se at komme på arbejde. Jeg har også en hel del at se til. Ja. Ja, klar. Farvel. Albert? Kig ind igen, ikke? Nå, Karen Marie. Sukkergryn og hvedemel og sirup og kanel. Bløde ærter, søde ærter, æbletærter, røde hjerter, kaffe og kakao, kokos, kiks og koks og kød. En liter kerne og en skummet og 3-4 liter sød. Peber og skalotteløg og hindbærsyltetøj. Vilde ris og milde ris i massevis til enkeltspris. Sæbe og sukater, soda, sukker, saft og salt. En dåse tun, en hel kalkun og en melon. Det var vist alt. Julen er hjerternes tid. Julen er hygge og sang og musik. Men julen er også et slid. Man er glad og tilfreds, man kan godt få lidt stress, ikke mindst når man har en butik. Eddike og terpentin, spaghetti og farin, julestjerner, gule stjerner, hakkejern og pinjekerner, trøfler og tomater, te og træn og tråd og twist, en dåse mellemfine ærter, nej de fine var det vist, hasselnødder, marcipan, lakrids og parmesan, auberginer, clementiner, søde biner og rosiner, linser og lasagne, lima, lim og luder lang, en pose her, en æske der og ikke mere. Farvel og tak! Julen er hjerternes tid. Julen er hygge og sang og musik. Men julen er
også et slid. Man er glad og tilfreds, men kan godt få lidt stress. Ikke mindst, når man har en sorteret, varieret og personligt ekspederet, lidt forvirrende og velbesøgt butik. Viola, tag det nu roligt. Jeg kan ikke gøre for det. Alle de dårlige vibrationer, negative energier, modsatrettede spændinger. Altså, man skulle tro, at det var elværket, jeg ville nedlægge. Ikke? Fuglen må væk, det er det hele. Kan den så ikke bare stå i et andet rum? Jamen, jeg bliver jo syg af den, det har du selv sagt. Kan den så ikke stå inde hos mig? Altså, bare tanken om, at den er her på møllen, ikke? Det er nok til, at jeg får udslæt over det hele. Se det i øjnene, fuglen må væk. Jeg ved det godt. Hvor skal jeg gøre den? Ja, du kan jo rejse hjem med den. Nu? Og jeg er ved at få styr på alle dine biorytmer. Nej. Det kan jeg bare ikke. Altså, hør nu her, Viola. Det er månedsvis siden, jeg har været i biografen. Jeg aner ikke, hvad det er for rytmer, du taler om. Det har været så dejligt. Og her, der her, ikke? Jamen, nu går det helt fint. Så nu kan du godt tage hjem. Hvor er du tapper, Vilhelm. Tænker du at ofre dit helbred for min lille Adelaide? Men så let giver jeg ikke op. Nej, det anede mig. Jeg skal nok finde et kærligt hjem til hende. Vilhelm, jeg svigter dig aldrig. Nej, det gør du vel ikke. Bausen! Jeg ved, hvorfor du kalder, boss. Rolig, alt under kontrol. Jeg har købt nogle effekter til udsmykningen. Det skal jeg bare vente og se. Det er fantastisk. Altså, hver gang du siger det, så bliver jeg urolig. Hvad er det? Rolig, boss. Det er verdens 8. vidunder. Plus den ene og det 10. Kom, sid ned. Tag et par stole. Ha, fik du den? Ja, bare vente og se, boss. Lad det være godt. Bare lidt godt. Er du klar, boss? Så kommer jeg! Kom nu, Brumle. Der er nogen derude. Ja, ja. Og hvad så? Det er bare ham, direktøren. Altså, hvis nu det har været jule med... Hvad sker der, Brumle? Du lyder så mærkværdigfuld. Det... Se. Selvlysende juletræ. Det er jo... Er det ikke? Er med hunden, Brumle? Hvem skulle have troet, at han ville komme her? Ind hos menneskerne? Han siger noget. Glædelig jul. Velkommen til juleland og glædelig jul. Hvad siger du så, boss? Er den ikke bare grød? Boss, hvad end har sagt om dig før i tiden, så tager det i mig igen. Det er jo simpelthen genialt. Det er virkeliggørelsen af min drøm. Tak, græbos. Nå, så skal du bare se her. Se hvad? Er der flere? Hvad siger du så? Bambi, boss. Bøvsen. Og så er den slet ikke færdig nu, mand. Jeg er målløs, Bøvsen. Bøvsen, jeg er målløs. Lidt kvindelig i siden. Hvad siger du til det, boss? Altså, hvis os, der er et nissepar, Bøvsen, så tror jeg græd. Boss, frem med om til klæderne. Frem med om til klæderne. Velkommen til juleland og glædelig jul. Hurra, vi skal i juleland. Hurra, vi skal i juleland. Og så er der flere, hvor de kommer fra, boss. Hvad synes jeg? Jeg er rig. Jeg er meget rig. Jeg er stinkende rig. Det er godt, boss. Nå, hvad med mig? Dig, du er travlt. Jeg skal have den der skov fyldt op med nisser fra ende til anden. Der skal være talende nisser, syngende nisser, kravlende nisser, dansende nisser. Man skal ikke kunne spytte for nisser. Er du med? Ja, ja, selvfølgelig, boss. Spytte. Hørte du det? Han vil spytte på os. Upasseligvis. Nisser over det hele. Jamen, hvad vil han med den? Han har jo os. Men vi er ikke dukker, Brumle. Han vil jo egentligvis have dukker. Meget beklagefuldt. Julemanden som dukke? Hvad tænker han dog på? Penge! Hvis man har penge, kan man gøre, hvad man vil. Og har man mange, kan man sætte dem på spil. Man kan lugte til dem, røre ved dem, smage på dem, gøre ved dem, lige hvad man har lyst til.
Hvis man har penge, kan man lave ingenting. Og hvis man gider, kan man se sig lidt omkring. Man kan rejse for dem, blive for dem, frose og deslige for dem, uden nogen hindring. Åh, giv mig penge, giv mig flere, giv mig mange, giv mig mere. Giv mig kugler, giv mig slanter, giv mig fejner eller janter. Giv mig 4 millioner, giv mig lire eller kroner. Giv mig guld og diamanter, eller simpelthen kontanter. Giv mig penge! For har man penge, har man også mere magt. Og har man mange, bliver det hørt, hvad man har sagt. Man bliver respekteret, officeret, garanteret, inviteret med ud på en lystjagt. Ja, har man penge, er det hele meget lidt. Men har man smagt dem, bliver man fanget i et net. Man vil have flere af dem, masser af dem, bunker af dem, kasser af dem. Man bliver aldrig helt mæt. Og giv mig penge, giv mig flere, giv mig mange, giv mig mere. Giv mig kugler, giv mig slanter, giv mig fregner eller janter. Giv mig 4 millioner, giv mig lire eller kroner. Giv mig guld og diamanter, eller simpelthen kontanter. Giv mig penge, giv mig penge, en masse penge, meget gerne inden længe. Ah, 220 og 225. Er det forkert? Nå ja, det er 230. Ja, ja. Nå ja, tak, Bounty. Det er en dygtig fugl, skal jeg love for. Ja, Bounty. Han er skam god til at regne. Hør selv, Bounty. Hvor meget er 4.530 gange 77? Skræk! Mange! Mange! Ej, det må jeg nok sige. Dig kunne jeg godt bruge i butikken. I det hele taget kunne jeg godt bruge noget hjælp nu, hvor vi lige har rejst og alting. Er du stadigvæk lidt ked af det? Ah, det ved jeg så ikke. Jeg føler mig bare lidt ensom. Ah, lidt ensomhed kan godt være sundt nu og da, kammeri. Ja, bare nu og da, ikke for hver dag. Ah, men du ved da, du har da altid os. Ikke sandt, Henry? Nemlig. Vi tre vil altid holde sammen. Skræk! Sammen! Sammen! 1, 2, 3, vi tre, der er en vild. Vi to plus ikke tre, der går i takt. 3, 2, det er vi, der er mig, vi, der er dig. Plus en for sig er sammenlagt. Vi er dem, der er vildt, og dem, der er vildt. Der er tre, som er dem, der vildt af os. Har nogen sagt? Jeg er mig selv. Goddag, goddag. Og jeg tager selv kasketten af. Jeg er den samme for bag og side let. Og jeg er helt alene mig. Og jeg er mig, og ikke dig. Men hvis det er et fingerpeg, så er vi også til tre imens. 1, 2, 3, vi er tre, der er en. Vi er en, vi er to, plus en giver tre i gåsegang. 3, 2, 1, vi er en, der er mig. Vi er en, der er dig, plus en for sig i samme sang. Vi er dem, der er vi, der er dem, der er de, der er tre, som er dem, der visker os i sammen klang. Han har en hue, og det er min. Han har en vest, og den er fin. Hun har en kjole, der er sin, og det er det. At være en er ikke smart. At være to er kun en start. Vi har hinanden, det er rart at være alle tre igen. Ja! 1, 2, 3, vi er tre, der er en. Vi er en, vi er to, plus en giver tre, der holder trit. 3, 2, 1, vi er en, der er mig. Vi er en, der er dig, plus en for sig. Det er vi tit. Vi er dem, der er vi, der er dem, der er vi, der er tre, som er dem, der vister os i gennemsnit. Juhu, er her nogen? Ja, ja, kom bare ned. Dags, undskyld, jeg forstyrrer. Nej, hvor er dejligt. Det er fuldstændig som at være ude at sejle. Ja, giv det var så vel. Ja, ja. Jamen, er du ikke hende... Kejsers søster? Jo, gud bedre det. Vi er Ola. Vi mødtes ved konkurrencen. Kan du godt huske det? Jo, tak. Ja, ja, den mindes jeg. Der fik du ordentligt givet Vilhelm tørt på. Det var ikke dårligt. Nej, er det en ægte dykkerhjelm? Ja, ja. Ja, jeg har altså ikke selv prøvet den. Jens, men... den er skøn. Nå, og det er så din papegøje. Goddag, lille ven. Landkrabbe! Landkrabbe! Landkrabbe, det vil jeg nok sige. Jeg har da været kahytsjomfru på Bornholmerbåden. Ej, det var gas, hvis det ikke de syv have, vel? Hvad kan vi så gøre for dig?
Måske en hel del, og måske ingenting. Du holder af fugle, ikke? Absolut, ja. Bouncy og jeg, vi er uerskillige. Ja, det tænkte jeg nok. Sådan har jeg det også med Adelaide, eller rettere sagt, Hade. Adelaide? Ja, det er min papegøje. Skal du bare se. Ups, sådan. Squawk! Down, down! Saftige søfølse. Jamen, det er jo en nydelig ung dame. Har du set Bouncy? Squawk! Myteri! Kvælambor! Squawk! Tag dig ikke af ham. Sådan er vi gamle, unge kæl. Nej, hvor er hun smuk. Ja, ikke? Men nu er der altså bare det, at min bror, han kan ikke tåle papegøjer. Nå nej, ja, det skulle ikke undre mig. Så er der jo altså også det, at jeg har jo lovet at tilbringe julen hos ham. Nå ja, så mangler du et sted til Adelaide. Er det rigtigt? Det har du altså regnet hurtigt ud, hva'? Ja, nej, det er jo helt umuligt, det ved jeg godt. Jeg mener, at du og min bror er jo ikke ligefrem de bedste venner. Adelaide er velkommen her ombord lige så længe det skal være. Mener du det? Ja. Jeg kan godt sige dig, der falder en stor, tung sten fra mit hjerte. Bange! Hej, Bouncy og jeg, vi er glade for kvindeligt selskab. Er vi ikke, Bouncy? Squawk! Myteri! Alle mænd i bådene! Squawk! Kan vi ikke sige, det betyder ja? Du er bare... Squawk! Grimme mænd! Grimme fugt! Noget i tiden er det og hvor. Det er en hemmelig viden om hvad og hvorfor. Det er brusende strømme af ønsker og drømme i lyset fra stjernernes skær.